I hvor mange af vores nabolande kan vi dyrke kantareller? Det spørgsmål stiller jeg til kulturminister Mette Bock her i Mikschaks Naboservice. Se med. Svaret er spændende. Hvad er kultur? Du må vide det. Altså kultur, det er alt det, der binder os sammen. Ja. Mens kunst, det er det, der splitter os ad. Er der en sammenhæng mellem kultur og kantareller? Hvad har vi til fælles med nabolandene? Det er ret vigtigt, at man selv er bevidst om, hvem man er, fordi så har man også den styrke, der skal til for at møde noget, der er anderledes. Mette Bock er gæst i Mikschaks Naboservice.